forpligtige. Hej Laura. Laver du Lego sammen med Sweet? Hej. Så har vi en service, hvor du kan på det. Opse. Jamen, det er godt. Du skal ikke få en negativ. Nej, det er det, der er så dumt. Ja, du var hurtigt, Tessie. Ja, Prøv at se, ja. Tak. Thomas. Den er ikke spændende mere, den her. Tessie. Tag hende lidt. Nej. Det er også bare så synd. Jeg kommer lidt herover. Tak. Tak. Teamwork. Ja, det må man sige. Skal den også derop? Ja, stemte vi... Og hende her, hun synes, det er røvpille. Ej, hvor sødt. Hej Tessie. Vi tager en lille video lige nu. Det her, det er en hat test. Tessie. Bare komme i fængsel. Kuckuck! Hej Tess. Nå. Hov, Tine. Hvad laver de herovre? Hav, hvad laver din far derovre? Det er den mest surrealistiske video, det her. Altså, helt vildt. Ja, Anna er bare fuldstændig latterlig. Det er virkelig godt. Hej Toge. Yes. Så du er pænt optaget derovre, kan jeg se. Don't speak Nej, language. det bliver ikke kønnere, det der. Og far. De kan hver morgen. Laura, du gider ikke at lege mere nu, vel? Op på hovedet, er der. Tessie. Tess. Nu også er det på. Så den op på hovedet, alt sammen. Så tager vi lige Tessies mave. Tess. Det er bare en god video, vi har lavet her. Laura. Ej, nå, nu må vi. Laura. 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 Det er så en taxa. Laura. Må mor få den på hovedet? Skal mor have den op på hovedet? Det forstår. Ja, skal mor have den op? Prøv at se det, Bobby. Ej. Ej, den bliver bedre og bedre, den her video, altså. Hvad siger du så? Din gamle russerarm. Skal Laura have den på hovedet? Hold kæft, det er fanden. Det er en taxa nu. Er det en taxa, skorstræk... Ej, Sødt, hvad er det, du har lavet? Skorstræk moderne på, eller... Det var flot, Sødt. Ej, Laura. Skal Tess sidde op? Nu tror jeg, vi stopper den her video, inden den bliver for mærkelig.